I første sejlads kom den første i mål, den danske startbåd ved Sailing for Gold, som er det sidste store stævne før OL mellem de 16 udtagede nationer i startklassen. Alle har stort set samme fart, så det er hjernen, der gør forskellen. Og jeg håber på, når det går løs, at det, at man er en gammel rotte i fadet, det hjælper en til at ikke fuldstændig hype op og på den måde underperforme. Jeg tror, der er mange af de andre, der har brugt så lang tid på det, at hvis ikke de opnår de resultater, de vil, så stresser det en lille smule, og det hjælper sjældent processen. Vi er i Weymouth i England, hjerte for alt OL-sejlads i år. Den danske startbåd med Michael Hestbæk og Claus Olesen har på kort tid klaret sig godt. De formåede at blive udtaget i 12. time ved at vinde VM-bronze. Michael and Claus are going really well. They've only come recently to the star, but sailing very well and had a great World Championship result. Pushed hard and got on the podium, and I think they're just on a real high at the moment, and they're riding that wave into the Olympics. Ian Percy har allerede vundet 1 OL, 2 VM og 2 EM-guld i startbåden. Så han ved om nogen, hvordan sådan en båd skal trimmes og styres. Jeg er lidt svært ved på nuværende tidspunkt at se, at vi er en af medaljekandidaterne. I næsten alles øjne, og i mine øjne også, der er der 2 rigtig store medaljekandidater, og det er Robert Scheidt og Ian Percy. Robert Scheidt fra Brasilien er også skrab. Han har lige vundet VM-guld. Startklassen er den OL-klasse, som samler guldvinder fra de andre klasser. Det har den gjort i snart 80 år, da den har været med ved alle OL siden 1932. Så det er salt i såret, når der tales om, at den ikke skal være med ved næste OL i 2016. A lot of people have won in other classes first, so you need to be a proven champion to join the star class, and therefore it makes some really great racing. And I think it's just a shame for the sport to lose the likes of Robert and Michael. You know, they're the people that we want in at the Olympic level because they give it the profile, because everyone knows they're the best sailors. Men spændende bliver det, om Michael Hestbæk og Claus Olesen virkelig er blandt de bedste starsejlere, når det går løs fra den 29. juli i Weymouth.